Er det din første gang, Carl? Okay. Det er vigtigt at sige højt, når det er ens første gang. Det er faktisk rigtigt. Det gjorde jeg ikke. Det fucking jeg ikke. Hvad er vi i gang? Så ja, fucking. Nå, okay, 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 jeg nice. Sagde det heller ikke første gang. No, okay. Ja, det gør jeg. Det gør jeg ikke. Hvorfor er det så vigtigt at sige, hvis der ikke nogen, der gør det? Ja, der var ikke. Ja, er det sådan en konspirationsteori? Alle siger, man skal sige det, men ingen. Kan man ikke sige det efter, måske? Nej. Det synes jeg også er akavet. Nå, men hvis du gør det inden, så er det fandme også akavet. Okay. Man kan sige det efter, hvis det var dårligt. Så kan man sådan, okay, det var også min første gang. Det er altid dårligt første gang. Ja, well, yeah. Okay. Det er altid dårligt. Jeg kunne ikke finde ud af at putte den ind. Det kan jeg stadigvæk ikke. Så altså, det er ikke easy. Men må jeg lige høre noget? Okay. Altså, okay. Sindssygt, at vi tager det her som det første i podcasten. Men hvor gamle var I? Mit, det var... Nu prøver jeg at tænke på, hvad år. Jeg var jo late. Jeg var... Det var jeg også, men jeg var også ugly as fuck, så det giver mening. Og det er jeg stadig. Men... jeg tror... Så jeg var så... Jeg vil sige 18? 17, 18, tykker? Ja. Nej, 18. Jeg tror, jeg var mere late, så... Mit, det var slut... Midt 2020. Slut 2020. Hvad, så du har været... Oh. Du har også været 18... Ja, hvis du er fra 0-2. Ja, 0-2. Ja, ja. Og så slut, så du er der følge. Ja. Okay, men det er fordi, jeg nemlig, altså jeg var 19, så det er også derfor, jeg tænker, okay, jamen, måske er det også derfor, for os ser man det måske som, at man er lidt late. Det synes jeg i hvert fald. Det er også fordi, folk de fucking kaniner som 12-årige. Vi var tre taber. der er altid den der i rummet, der er sådan, jeg var 14. Ja, præcis. Vi har ingen af dem her. Altså. Og vi havde lidt en i vores klasse, altså sådan, det var et par, sådan en parallelle klassen af vores klasse, og det var bare i sådan 7. og sådan noget. Og det var bare, vi vidste bare, de var bare i gang. Og de var åbne, de snakkede med lærerne om det og sådan noget. Det var fuldt mærkeligt. Okay. Det er også, okay, det er også weird. Ja, og det var sådan, så skulle vi til sådan 16 år, så gjorde de det på en legeplads, og så ind i det der rør, inden fødselsdagen startede. What? Okay. Altså, det var legit fucking rabbits. Ja, okay. Grene var different. Fuldstændig. Fuldstændig. Der er nogen, jeg tænker tilbage til ved folkeskolesiden der, og tænker sådan, de flirtede meget, og de var meget sammen i starten, men jeg ved, om de bollede. Altså vi, well, yeah. Det er også lidt mærkeligt at tænke på nu, sådan, fordi så kommer jeg til at tænke på... ja, så ender jeg bare i fængsel. Ja, det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Nej, I get it. Ja. Det er godt at komme ud med. Jeg føler, at mange kan relatere derude. Ja, man er ikke late, bare fordi man gør det, når man er, well, 17, 18. Men mindre du runder 20, så er du en kæmpe dækker. Så kan du godt fuck off. Men okay, jeg vil bare gerne sige, det er derfor jeg i hvert fald, da jeg gjorde det første gang, var sådan lidt. Fordi jeg tænkte, om jeg fucking, du ved, sen på den, og... Mm. Så det var sådan lidt... Der var det lidt ægthed at sige, jeg er faktisk 19, og jeg ikke gjort det endnu, du ved. Hvis man er 14, og yeah. ikke siger... Eller og man siger det der, så er det sådan lidt... Så, hvis du er i den alder, så er det begge to første gang. Yeah. Ellers er det, eller så er det sindssygt. Så er det meget wild. Men nævnte du det over for hindu? Ja. Nå, okay. Ja. Det er fair. Det gør jeg ikke. Nej, se. jeg tror faktisk, jeg gjorde det ret åben og tydeligt over for en, at jeg havde gjort det før. Same. Okay. Og jeg tror, efter der gik 45 sekunder, der tror jeg godt, hun vidste. Det tror jeg ikke. No chance. Står der med tidsmand. Den skal længere ned. Nå, okay. Færdøj. Er det min navle, det der? Nå, ja, er det ikke dansk igen? Er det ikke det hul? Det er for langt ud, det der. Oh, ja. Yeah. Uheldigt. Well, godt, vi lige fik den. Velkommen tilbage. Ja, velkommen tilbage, min damer. Hvordan er vi ikke højere på Charles-listen? I don't get it. Jeg forstår det, eller ikke? Satan. Ja, men jeg gad godt at høre Pilsjø snakke med deres tidsmand. Sådan, se, hvad der skete. Hvad hvis Clark og Jonas, de bliver pullet op? Jeg kan bare ikke forestille sig det. Fuck, så knip, eller sådan, Clark er lige på før. Fuck, man, jeg knipper bare dernede med min kæreste, man. Kom on. Det går sygt, jo. Ej, Mark, han skulle begynde at gøre med alle hans gæster. Sådan, ja. Det er sådan intro-spørgsmålet, sådan, din første gang. Ja. Tror du, at jeg overtager sex? Detalje. Oh, ja. Mm. Det er godt for good question. Oh my fucking God. Det kunne godt være. Ja. Ja. Nå? Så er vi ligesom i gang. Hvad, du havde egentlig et spørgsmål til Mads. Ja, det havde jeg. Åh ja, det er lige meget. Nå, okay. Hvad? Det giver mig til en anden gang. Det er så fint. Okay, jeg føler, at det er en helt anden boldgade, jeg vil have været med i med den, så nu kører vi på den her bølge i stedet for. Okay. Fint, så har jeg et nyt spørgsmål. Oh, shit. Okay, jeg kom til at tænke på noget, og jeg skrev det klokken 1:30 om natten, så der var defaults. Okay. Oh. Men, du så var ikke tidligere homoseksuel, eller omvendt, bare ordentligt mand, hvis det er det, du tænker. Men, okay. Jeg kom til at tænke på, jeg tror, jeg hørte det et sted før. Det kan også være, vi har svaret på det før. Det ved jeg faktisk ikke. Fuck, det bliver ikke der. Nå. 200 episoder har vi nok svaret på det meste. Okay, hvor langt ud, vi skulle ud med noget kriminalitet, for at vi ikke gad at snakke sammen mere. Altså sådan, for at vi når ud på det punkt, hvor jeg sådan, crush, jeg kan ikke lave den her podcast med dig mere. Aktivt sådan. Oh. Altså hvad skulle man lave, for eksempel sådan, ved det, eller ikke kriminalitet måske, men sådan en ting, sådan for eksempel, okay, lad os sige, jeg kommer her en crush, og jeg siger,
jeg var i det samme rum som din mor, og der skete lidt, og kyssede. Vi bollede ikke, men vi kyssede bare. Okay, okay. Sådan, ja. For eksempel så er det ikke så meget, ja. Du ved, vi bollede Kraus, don't worry, men altså, jeg følte mig, altså sådan, jeg puttede min tidsmand over til Kraus mom. Jeg var helt ude på Child Molester. Altså, det var også der, jeg... Det var min første tank. Ja, ja, det var det same. Du kører ikke nogen ned med vilje. Okay, men hvis jeg boller din mor, hvad så? Så det er jo ikke så godt. Altså, det er det. Det er det jo ikke. Det er jo også lidt... Hvis jeg kommer ind til dig og tjekker, det er sådan, jeg fuck up. Og jeg var stiv i Greno. Oh my god. Vil du så stadig bare næste uge kunne sige sådan, nå, hvad skal vi snakke om i næste uge? På en eller anden måde, så vil jeg respekt det. Ja, okay, far. Men det er nok min mor, jeg vil have nogle problemer med. Men samtidig så er der også sådan, det er også mange benzinpenge, du skal bruge, så du gør også noget for det. Præcis. Men okay, hvem vil du faktisk være mest sur på? Min mor, all day. Okay. All day. Ja. Yeah. Altså dig, der er det sådan, altså det er jo bare, den er bare god at have. Okay, ja, fair. Okay, så du vil ikke være, du vil ikke være bare den mindste smule pis på Matt? Jo, selvfølgelig vil jeg det. Okay, godt. Men min mor vil være sådan, hvad mener du? Matt, der er sådan, well, selvfølgelig, det giver mening, men fuck dig. Okay, men så, hvis jeg går det en fredag, så vil du snilt kunne møde op tirsdag og være sådan, vi skal op til podcast. Nej, ikke snilt. Så når vi jo derud. Nej, men altså, jeg vil måske stadig kunne gøre det, bare med en maske på. Okay. Ikke en rigtig maske, men sådan, you know. Okay. Du ved, professionel. Ja. Virkelig, men problemet er, det kan vi ikke rigtig med vores. Fordi det er jo sådan, det er ikke fordi, vi sidder og diskuterer politik, og så er det sådan, vi skal lige være seriøse. Nej, men vi skal stadig fremvise en livsglæde. Ja. Ja. Det er som om, når vi glæder, så får vi visning. Vi alle har haft lyst til at dræbe os i 2 år, lad os være det. Altså, så skulle du sige 2 dage, fordi så er vi der. Okay, fair. Men, men nej, ja, man kan jo godt putte en masse på, vi er gladere, og som om der ikke er noget problem. Det er true, det ved jeg ikke. Det er bare... Det er svært, har du ikke set den Norwich reklamevideo med Mental Health? Jo, det er en rigtig god reklam. Perfekt eksempel. Mega god reklam, jo, det var det rigtigt. Præcis. Fuldstændig true. Jeg hader, at vi skulle til den vej. Kan vi ikke snakke altså sådan noget andet? Hvad mener du? Bare holde den på Child Molester og været enig, og så lukke den. Nå, okay. I stedet for, at jeg skal til at visualisere ting, jeg ikke vil se. Så har du lige set, at... Nej, heldigvis ikke. Men jeg så dig på vej i bilen deroppe. Nå, det var nok. Okay. Det var rigeligt. Og så var det. Helt sikkert. Nå, okay. Jeg ved ikke engang, hvad der skulle til. Du må have haft et eksempel, siden du lå klokken 2 om natten og tænkte, damn. Det var bullet cross mom. Det tænker jeg ofte på. Okay, hvad med reverse? Altså, det er ikke, fordi du ikke vil snakke med Kraus igen, fordi du boller hans mom. Altså, min mor har faktisk været single en tid, så det kan godt være, hun var desperat. Ja. Så jeg vil nok være sådan, åh, fedt mor, du endelig er sådan. Det er hun ikke. Jeg husker den weekend, hvor du blev sendt væk. Hey, ja, det er rigtigt. Ej, det er ikke engang løgn. Det er du boede hjemme. Det er ikke engang løgn. Jeg tror faktisk, du var det... Det var der, hvor jeg havde det op på kontoret. Ja, præcis. Var du på podcasten der? Det kan jeg nemlig ikke huske. Det har været midt i 20... Nej, foråret 2022, så er jeg lige kommet på. Ja. Jeg mener nemlig også, at du sagde, at du bare blev sendt væk i en weekend. Legit, ja. Min mor, hun er sådan... Altså, jeg har jo alle mine ting derhjemme. Udover faktisk, så jeg havde lige rykket mine ting op på kontoret der, og så videre. Så var hun bare sådan, du kan ikke være hjemme den her weekend. Så sådan, jeg bor her. Jeg betalte lidt husleje på det tidspunkt. Jeg betalte lidt husleje. Sådan lidt, men ikke meget. Sådan, du kan ikke være den her weekend. Nå, hvad fanden? Så fik jeg en luftmadras op på kontoret. Oh my god. Så sov jeg en hel weekend op på kontoret. Oh my god. Fordi mor, jeg har en date. En hel weekend! Det er sygt nok. Ja. Okay, så det er confirmed, det var en date. Det ja, vidste, ja, ja. Jeg blev ved med at sige til hende, jeg skal have en grund. Ja. Jeg skal have en god grund. Ja. Jeg får det til. Okay. Nej, men det er sygt. Ja. Så jeg... så har bare tænkt, min søn, han skal fandme ikke skræmme ham her væk. Jeg kan endda huske, det var sådan en dagen often, inden en fodboldkamp. Så det var sådan, jeg skulle ligge deroppe og sove, og så vågne op, og så... Ja, ligger bare på en luftmadras, skal fucking til fodboldkamp. Fuck, det er sjovt. Luftmadras, underrated. Du sover godt på en luftmadras. Det kommer an på, hvor du er, jo.